Alle sammen. Mig to vi lige ud at gå sådan. Ja, som I kan se, så skinner solen. Det er dejligt. Det er den. Ej, hvor er den fin. Jeg håber bare på sommer. Ja, vi glæder til, at det bliver sommer, fordi sådan som det ser ud nu, så ja, så er der ikke så meget, der tyder på sommer. Udover solen. Vi går bare. Der er der sne. Sådan helt smattet sådan. Nu går vi ud på vejen. Ja. Vejen. Jeg har støvler på. Ja, jeg har bare min Vans sådan. Helt normale Vans. Så kan jeg bare gå ud i det hele. Så det er altid dejligt. Det er en lille gåtur. Ja. Lort! Jeg tror, jeg vil tage et par billeder nu her. Okay. Så det vi stopper lige filmen. Ses. Så er vi tilbage. Ja. I det her legehus og ting. Så det det er helt mordet. der er sne der. Jamen, det er reality, okay. Men vi ses en anden gang. Ses.